danskere har mange forskellige fordomme om indvandrere. Mange danskere tror, at muslimerne ikke laver andet end at bede, nasse på det danske samfund og bare sidder i ghettoer dag ud og dag ind. Heldigvis er det ikke altid, at de bare sidder og nasser på det danske samfund. Mange af indvandrerne har et arbejde og også er med til at bidrage til det danske samfund. Men desværre er det hele 30% af indvandrerne, som ikke har et arbejde og i stedet modtager overførselsindkomster. Jeg har da også et skeptisk for det fremmede, og det har de fleste mennesker også i dag. Hvis jeg nu møder en indvandrer på gaden, kigger jeg fx meget på personens tøj. Og hvis personen er klædt på den hardcore måde, tager jeg højst sandsynligt afstand fra personen, fordi jeg frygter, at personen kan finde på at gøre mig fortræd. Når jeg hører ordet indvandrer, tænker jeg på muslimer, fordi man tit hører om, at de laver selvmordsbomber, de dræber masser af mennesker på grund af deres tro. At de gifter deres børn væk, er symbolet på ren kvindeundertrykkelse. Hvis jeg nu gik alene lørdag aften kl. 23 på Nørrebrogade, og der længere fremme stod en gruppe indvandrere med deres kæmpe hættetøjer, er jeg sikker på, at både du og jeg vil gå over på den anden side, for ikke at risikere at få restaureret. Vi hører tit om bandekrigen og tilfældige mennesker, som bliver skudt, og vi ved alle sammen, at medierne er gode til at piske en kæmpe stemning op. Derfor kan det være, at mennesker har den fordom. For gruppen med indvandrere kan sagtens have været flinke unge mennesker, som vil have helt pænt.